Det har været svært, det har det. Men altså, det kunne også være, det kunne være sket for enhver. Jeg føler ikke, at det er mig der har gjort noget forkert, men jeg har mistet alt. Jeg har mistet venner. Jeg har mistet penge. Jeg har mistet alt. Altså, kan du komme lidt mere ind på, hvad det var, der skete for et år siden? Jamen, altså... Fuck. Men det er fortid. Nu vil jeg fremad. Jeg vil frem i verden. Jeg tænker nogle nye karriereveje, et eller andet. Der skal ske noget nu, og jeg føler, at tiden er inde til det. I sin søgen efter nye karrieremuligheder er Jon allerede landet på en. Ja, altså, jeg var jo virkelig nede, men jeg føler, at jeg er på vej op igen. Jeg er ved at afsøge nye græsgange og finde nye veje. Jeg tænker sådan noget som ingeniør, tror jeg virkelig skal være, fordi jeg er praktisk talt inde i miljøet. Jeg har været praktik på et ingeniørfirma, og ja, jeg gik jo mest bare og hentede kaffe til dem, men jeg har et stærkt netværk, og det tænker jeg, det kan jeg virkelig udnytte. Altså, det kan jo virkelig lidt barnligt, at jeg sidder og leger med Lego-klodser, men jeg mener, at det er en god indgang til ingeniør, og jeg føler også, at faget er groet lidt fast. Og der kan jeg jo komme som en reformator og ruske op i faget og ændre det. Og der tror jeg altså, at det hele det starter med sådan en Lego-klods. I sin søgen efter lykke leder Jon ikke kun på karrierevejen, men også på kærlighedsruten. Jon! Ja? Du ser ud til at være travlt. Ja, jeg har en date, så jeg er mega ude af min liga, så jeg vil ikke brænde den af. Jeg bliver nødt til at gå. Hvordan gik dagen? Hun kom ikke, men hun er sikkert og nogle gode grunde, og der kan jo ske noget. Der sker jo noget. Hvad er der sket med dig? Du virker glad. Jamen, hun skrev til mig, at hun var ked af, at hun ikke kunne komme. Har jeg jongleret lidt med den der plan om at være ingeniør, og jeg føler virkelig, det går fremad. Hun var træt af, at hun ikke kunne komme. Det, der var sket, var, at hendes bil var brudt ned. Altså, den var totalt skadet. Hun er også fra Jylland, så det er jo... hun skulle jo bruge en bil. Så nu har jeg lavet en bankoverførsel. Og så skal hun ud og købe en brugt bil. Det er jo bare 20.000 eller sådan noget. Det er jo ingenting. Får du så besøg af hende snart, eller noget? Ja, altså, hun kommer faktisk næste uge. Hun skal lige ud og kigge lidt på biler, men så kommer hun også. Glæder mig meget til. Det er bare spilse, mand. Ja. Føler du, at dit liv er blevet vendt op og ned her de seneste par uger? Det synes jeg virkelig. Altså, nu har jeg en kæreste, selvom jeg godt nok aldrig har mødt hende. Og så har jeg jo virkelig kommet fremad med det der ideen om at blive ingeniør. Jeg synes virkelig, det går godt.
Så du er glad? Jeg altså det går fantastisk. Jeg er virkelig glad.